Du skal nu ud på en rejse. Du skal ud på en opdagelse. Det er en rejse, der foregår i din fantasi, ligesom når du drømmer. Det bliver en sjov og hyggelig tur. Du skal lægge dig ned og lukke dine øjne. Prøv at blive liggende. Du skal ikke tale imens, men følge med i, hvad jeg fortæller. Følg med i drømmen. Bagefter kan du tale og fortælle om alt, hvad du så. Vi starter med at lytte lidt til musikken. Leg nu i dine tanker, at der kommer en fantasiven og viser dig et skattekort. Din fantasiven spørger, om du vil med på skattejagt. I hopper sammen ud af vinduet og flyver op i luften, mens I holder hinanden i hånden. I lander på en sky. Skyen er blød og dejlig. Det er ligesom at sidde i en candyfloss. I lægger jer ned og lukker øjnene. Og I ligger og hører fuglene pippe. I kan høre, at en stor, flot fugl sætter sig på skyen. Fuglen spørger jer, om I vil med ud på en flyvetur. I kravler op på fuglen og flyver afsted. I kan se alt oppe fra himlen. Fuglen lander på toppen af et meget højt bjerg. I hopper ned af fuglen og kigger ned af bjerget. Der er vand hele vejen rundt om bjerget. Nede i vandet ligger der et piratskib. Din fantasiven har en drage med i rygsækken. Dragen flyver op i luften, og I tager fat i snoren og hopper ud fra bjerget. Dragen holder jer, så I stille og roligt svømmer ned til piratskibet. I er nu på piratskibet. Det er et sejt skib. Det begynder at sejle. I løber rundt og kigger over det hele. Det er helt vildt spændende. Der er en hængekøje,
og I lægger jer sammen op i den. I lukker øjnene. Det eneste, I kan høre, det er vandet, der plasker op af båden. I slapper helt af. Pludselig stopper piratskibet med at sejle, og I hopper op af hængekøjen. I kan se, at skibet har lagt til ved en øde ø. I hopper ned fra skibet og lander i det dejlige sand på øen. I får øje på en stor palme og løber over til den. Under palmen står der en skattekiste. I står og kigger på den, og I beslutter jer for at åbne den. Den knirker, og låget er lidt tungt, men I kan godt åbne den. Nede i skattekisten ligger der en ring til fingeren. En ring til jer hver. Når du tager ringen på, så bliver den usynlig. Ringen vil passe på dig, og du kan altid bede ringen om at hjælpe dig, hvis du har brug for det. Nu skal du til at vågne op af din drøm. Når du åbner dine øjne, har du stadig ringen på. Men husk, den er usynlig. Der er ikke nogen andre, der kan se, du har den på. Du kan heller ikke, men du ved, den er der. Ringen vil altid hjælpe dig og passe på dig. Drømmen er nu slut, og du kan åbne dine øjne. Fortæl, hvad du har oplevet. Har du oplevet andre ting, end det min stemme fortalte, så er det også helt i orden. Har du oplevet noget meget vildt, så husk, at det kun var en drøm. Det var kun en fantasi. Jeg håber, du vil lytte til mig igen en anden dag. Ha' det godt. Pas godt på din ring. Hej hej.